God aften og velkommen til TV-avisen. Så er vores korrespondent ude hos Per Vestergaard, som vil svare på nogle af vores spørgsmål. Med de farlige materialer. Og for ikke at det sidenhen skal blive et problem for omverdenen, jamen så deponerer man affaldet. Asbestaffald det bliver deponeret på kontrollerede lossepladser, hvor ikke det kan komme i berøring med andre ting, hvor ikke det spreder sig rundt i omgivelserne mere. PCB det er brandbart, så det bliver forbrændt i specialovne på specielle steder. Det bliver sendt til kommunekemi i Nyborg typisk, og bliver brændt af der og uskadeliggjort. Ja, det var jo en rimelig god forklaring. Men kan du så også fortælle os lidt om, hvordan vi som normale borgere kan være med til at rette op på de skader, som de forskellige stoffer nu har gjort ved vores omverden? Altså hvis vi taler specifikt om PCB og asbest, jamen så har man fra myndighedernes side besluttet, at det er materialer, der er forbudt at bruge i byggevarer i dag, eller i det hele taget at anvende til nogen som helst form for materialer. Så på den måde så kan man sige, så er problemet fremtidigt løst. Det handler udelukkende nu om en ældre bygningsmasse for asbest vedkommende fra før 87, og for PCB, der er det efter 77, man ikke har anvendt PCB i materialer. Så den enkelte borger har ikke noget at frygte i forhold til nye materialer. Det er mere, hvis man har en bygning, der er fra den tidsperiode, hvor man har brugt de her materialer, at man skal være lidt varsom. Det farligste stof, vi har i byggeri i dag, jamen det er PCB'en, som vi først lige har fået øje på, hvor farlig den er, og begyndt at egentlig tage det alvorligt. Ja, og nu hvor du siger, at den er så farlig, det har jo også været i børnehaver og sådan noget i, der i 70'erne, hvor der var PCB. Det var jo også været i børnehaver og sådan noget. Hvad er det haft af konsekvenser på de børn? Altså, der er ikke nogen direkte konsekvenser. Det er ikke sådan, at man får ånden ud af at gå ind i institutionen og falde død op på stedet. Det er mere langtidspåvirkningen og de skader, man kan pådrage sig der. PCB det er kræftfremkaldende ved længere tidspåvirkning. Så det er meget uheldigt, at der er børneinstitutioner, der har været udsat for PCB-forgiftning. Det vil på længere sigt, så vil det give en forøget kræftrisiko for de børn, der har opholdt sig i stedet. Ja, vi siger tak til Per for de gode svar. Både PCB og asbest har været brugt siden 1920 til 1986. Det er derefter blevet forbudt i alle byggematerialer. Det var så alt, hvad vi havde for TV-avisen i aften. Kan I fortsat have en god aften. Forlad venligst bygningen af nærmeste flugtvej.